Jeg fantaserer jo egentlig over de gamle kulturer, som ligger på den gamle Silkevej, som gik fra Kina til Italien. Man kan godt sige, at det er den fortid, som jeg har puttet ind i mine hatte, og som jeg gerne vil give et liv igen. Altså, det er ligesom fortiden, der lever i nutiden. Historien lever i de hatte. Nu har jeg jo lavet mine hatte snart i 35 år. I virkeligheden var jeg mere kreativ før i tiden. Før alle de der medier kom på markedet, fordi de forstyrrer mig frygteligt. Så jeg har lavet den her lille taske forleden her til min iPhone, fordi så ligger den ikke der og skriger på bordet. Så er den gemt godt væk til ikke at forstyrre min mentale tilstand. Du er det, du arbejder med, og det er jo det, der er en vidunderlig tilstand. Og det er jo det, der gør, at man bliver afhængig af at arbejde, og mange kunstnere er jo afhængige af deres arbejde og higer og stræber konstant efter den lykkefølelse, det er at være optaget af det, man skaber. Men det er jo heller ikke en tilstand, som du hopper ind og ud af, og det er ikke noget 9-5 job. Jeg tror, mange af kvinderne før i tiden måske fandt ro i deres arbejde. Altså, jeg tror ikke, mennesket havde så mange psykiske kriser, som de har i dag. Og jeg tror, mennesket kom meget ofte igennem sorg og andre problemer ved, at de hengav sig til noget, enten fysisk arbejde eller syslede med at sy eller at brodere. Der er meget lykke i mine hatte, det kan man godt sige. Fordi når jeg har lavet en hat, der er perfekt og fuldendt, og jeg synes, der er smuk, så bliver jeg glad. Så bliver jeg lykkelig over det. Så kan jeg gå trællende op ad trapperne, når jeg skal i seng om aftenen, fordi jeg har skabt noget, der er smukt. Og noget, der er perfekt. Jeg er jo lidt af en perfektionist, når jeg arbejder. Det skal helst være 100% perfekt. Jeg er ikke sikker på, at hvis jeg ikke havde haft hattehoved og ikke synes at hattene klædte mig, at jeg så havde lavet hatte i dag. Det havde jeg nok ikke. Fordi det er jo inspirerende at se sig selv i spejlet og synes, at den er smuk, og man selv bliver smuk. Og det kan jeg jo også se på kunderne, når de kommer ind, at pels gør altså et eller andet. Det er opløftende, det er smukt, det løfter personen på en eller anden måde, så de bliver i godt humør og går glade ud af forretningen. Jeg har kommet til.